Mikkel Bachmann, ja. Som gammel fodboldspiller, så var det startede okay første halvleg til at starte med, ja. Men så gik det støt roligt ned ad bakke første halvleg, I kan være bagud med meget mere 2-0. Ja, det kan vi også. Jeg synes også godt, at vi kunne være på 4-2, så på den måde, men vi spiller en ny opstilling, vi ikke har gjort i lang tid nu, og folk har ikke lige vendt sig til den. Hvad er det, der vinder det i anden halvleg, trods alt? Jamen der ændrer vi så opstillingen tilbage til vores normale, og så får vi en helt anden gejst ind, og vilje til at vinde alle bolde og sådan noget, og vi kommer på 2-2, og så videre derfra. En frustreret fremadtrup i første halvleg. Hvordan er det, I får det vendt, ud over de ting, I vender? Mål hjælper selvfølgelig altid, men hvad er det, der gør, at nu er det lige pludselig jer, der kæmper? I får også trods alt modvind imod jer. Modvind imod os, så vi får en lille opsang i halvlegen om, at det er ikke godt nok det her. Vi spiller en række over dem, og det viser vi overhovedet ikke i første halvleg, så jeg tror, det er der, vinder det. Til først på 5-2 alligevel. Ja, det er godt, det er stærkt at komme tilbage. Det er en god mentalitet, vi har, synes jeg. Tusind tak. Tak for det.